Goddag og velkommen til den her lille introduktionsvideo på, hvordan man laver en blog. Vi starter ud med vores startside her. Går ind på skoletube.dk. Her kommer I ind. Her vil der stå en lille ting, om vi skal logge ind med jeres Uni-login. Det har jeg så allerede gjort. Ja, så står velkommen Mads. Nu går I ind og tager det lille markat her, der hedder skoleblogs. Trykker på det. Og her tager I den, der hedder byg selv. Og opret nu. Det er så her, jeg skal vælge, hvad den skal hedde. Jeg tænker, jeg vil lave en blog omkring Aalborg Zoo. Aalborg Zoo 1, 2, 3 hedder selve hjemmesideadressen her. Og titlen skal hedde Aalborg Zoo. Det hyggeligste sådan der, så går I bare ind på jeres hjemmeside. Sådan der, så er I inde på jeres hjemmeside, så går I ind til, gå til admin. Og her kan I så lave jeres første blogoplæg. Her kan I lave en titel. Og skrive ting som så der. Når I så har skrevet det, I synes, I vil skrive, så kan I skrive på udgive. Så I går ind på jeres hjemmeside og kigge, og så er der kommer et blogindlæg. Det er også under administrator, I skifter billeder og laver små bjælker og sådan nogle ting. Men det kan I alle sammen sidde og lege med selv. Ja, så er der ikke andet at sige god fornøjelse.